Jeg hedder min far, Jørgen Ling. Der er tre grunde, jeg vælger at være en startup. Den første er, at man har rigtig dejlig fællesskab her i bygningen og her på kontoret. Nummer to, det er, at vi får stor faglig hjælp fra business coach her fra bygningen, og man får hjælp fra Business Horses. Og nummer tre, det er en energifuld og meget ung miljø her i bygningen, fordi vi er sammen med VIA, hvor vi får mulighed til at trække studerende ind til kontoret som praktikanter, og jeg vil meget gerne fortsætte til næste step, når jeg er færdig med her. Jeg hedder Peter Kellermann Brandorf og ejer Africa Advice, der sidder her i Bering Startup. Jeg har valgt at sidde her, fordi at der er et levende miljø her sammen med VIA og de mange studerende, som jeg også brugt som praktikanter nogle gange. Og så er det fedt at kunne få sparring og rådgivning fra både de rådgivere, der er tilknyttet parken her, og Business Horsens, der sidder sammen.